Me alive. Vil du have den anden femmer, vil du have den så tynd? Vil du have den femmerstreg, eller vil du have den syverstreg? Nej, der skal være så tyk som den anden. Er det en syv? Jeg ser det dumt ud. Ja, jeg ser det dumt ud. Jeg ser det dumt ud. Nej. Hvad hedder det? Ellers så bliver den sendt dum ud på den der tykkeprocent. Hvad mig, Britt, er det alt det her plastik, det er simpelthen det er for at holde det steril? Ja, okay. Og holde bordet steril, og alle nålen, eller nålen bliver bare brugt en gang, rørene bliver også brugt en gang. Og så bliver det lukseret, og elastikkerne også. Og det er også derfor, at det tager lidt tid at lave en tatovering. Så det er ikke noget, der hedder en hurtig tatovering. Fordi det her, det tager lang tid lige at lave, og lige forarbejdet tager nogle gange længere tid end selve tatoveringen. Men det er vigtigt, at man laver et godt forarbejde. For at sikre den flotteste tatovering. Sådan er livet. Samarbejder på Bispebjerg på hudafdelingen, der har de jo en del forskning i tatoveringer. Ja, ja, ja. Jeg er også founding member of Tattoo & Pigment Research. Okay, så I samarbejder også med dem? Ja, ja. Hvis der er et eller andet, så sender vi dem altid over til Jørgen, fordi han er virkelig dygtig. Ja. Han er i Europa, det ved mest. Ja, ja. Han er den førende i Europa med viden. Ja. Ja. Ja, så det er... Men det er meget fedt, at han har kæmpet det. Det er gamle dage, der brugte... Ja, det er rigtig, rigtig. Og det er så godt, det arbejde, han laver. Så at... Ham er vi rigtig glade for. Det er det næsten, men i vores dag er det mange bakterier. Man kan flyve bakterier fra en eller anden verden til 7 timer, så det var faktisk meget tid, som er syge i gamle dage. Jeg har fået med det, som jeg var lige ved. Der var faktisk ret mange, som blev syge. Der var jo rødt som en, der havde fået pension. Nej, nej, nej. Jeg havde ikke set ham. Men i vores dage, eller fordi, så det var faktisk ret mange, så det blev mere. Så det er mere. Ja, ja, ja. For eksempel, at jeg får, at man var det samme, og så der farve på den, Ja, det var så rigtigt. Der var en Nej, men man skal også tænke på, at man havde heller ikke den samme viden, som man har i dag. Hvornår begyndte man at bruge handsker? Det er heller ikke så mange år siden igen. 25-30 år siden. Ja, altså, man havde bare ikke den samme viden, som man har i dag. Så i dag selvfølgelig ved man så mange ting, og vi har Serup, som også ved så meget og laver meget forskning om. Så der er ikke nogen, der er ikke nogen undskyldning for ikke at gøre det ordentligt. Er Thomas lidt nervøs? Ja, for pokker. Nej, jeg hader det. Du bryder dig ikke om det? Nej, det gør, når folk spørger, hvor det gør mest, så det gør det over det hele.
Men jeg fik lavet den sidste kunde. Ja. Af mig? Ja. Det var nogle par uger siden, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Ja, det tror jeg. På uger siden? Og det blev lavet den selv på dig selv, ikke? Ja, eller fire uger måske. Jeg er en af dem. Men du lavede den på dig selv? Ja, det tror jeg. Ja. Men det sidste, jeg lavede på Thomsen, det var simpelthen sådan et fjernsynsprogram, som vi også, der var han også sådan en prøve. Så der fik han sømmen af verden. Jeg vil sige, at jeg set det, så var det med i introen. Ja. Og det var stakkels Thomsen, der lå model til introen for sømmen af verden. Vi kan ikke finde nogen andre sømmen end i mig. Jeg må også gerne, for jeg er sømmen, og jeg må gerne have den. Ja. Så er vi ved at være der. Og nu her skal du have hvad? Nyhavn? Ja, Nyhavn 17. Nyhavn 17? Ja. Det tænkte vi, det var måske oplagt. Og måske, GD, hvis prisen hører jeg være. Ja. Nej. Fik du filmet den? Hun fik filmet den. Og jeg kom til live. Tak for stunden. Åh, det var fedt. Så er det lige ved at komme lige med sjovt, hvad det er, der fik gjort. Også fordi dig? Nej, det er faktisk rigtigt. Der er ikke Golden Days-tatoveringen er ikke blevet vist endnu. Den kan vi måske også vise. Ja. Ja, det er selvfølgelig mindre end den der. Ja, den kommer til. Altså, vi har jo lovet, at til de modigste, så vil der være en Golden Days-tatovering. Så hvis der er nogen, der kunne tænke sig at få Golden Days for evigt på krop, så er det her. Og det er simpelthen en lille Ole, som er kunstner. Så det kan man lige tænke over. Den ligger herovre, hvis man lige vil lære sig den. Den kan jo også blive lidt mindre. Kan bare sætte den så tæt som muligt, så ikke vise vejen for at gøre spadere. Okay. Eller ikke helt op ad. Du ved, hvad jeg mener. Der skal ikke bruge for meget plads. Okay, kom nu med de der muskuløse arme der. Samtidig, kan du ikke komme op og stå? Det er trøjen der. Så må du have trøjen der. Det er rigtig spændende. Kan du komme op og stå? Det er sjovt, hva' så? Prøv at se, hvad der er udstyr, hvad der er. Hun nærmest siger ikke en lyd. Hvad skal jeg sige? Nej, hold op med. Er hun udstyr? Så, jeg ved ikke, om du kan komme over til spejl og tjekke den. Nej. Det er meget bare den sidder inde for den anden. Det der Nyhavn 17, er det for restauranten ovenover? Eller? Ja. Der er faktisk fordi der er ikke nogen andre der vil have den, så må jeg få den. Jeg er glad for at du tager den i dag. Så den ikke meget godt, så eller skal en lille smule op der? Det er jo, den skal en lille smule op der, ikke? Nej, den skal bare på trænet. Og så er den lige om igen. Den var lidt. Den har en lille smule. Vi skal ikke have den. Det skal være perfekt. Sådan. Men det er meget smart, man lige kan sætte på først. Ja, og hvordan fungerer det? Jamen, det er sådan et aftryk her. Så kan jeg være helt sikker på, at den er helt lige. Det er min egen håndskrift. Jeg så det, så jeg lavede det over. Så står nu lige. Står nu lige. Og så er det, at lægger man det ind imellem. Det er sådan et gamle dage, der er stencilpapir, som er til gamle dages kopimaskiner. Så er det sådan en varmer, der er gennemfærdigt at lave. Så typisk, hvis man laver noget, så tegner man selv tegningerne, og så laver man så. Hvis det er noget småt, så er det, fordi det er svært at tegne småt i tuser. Det er fedt, det er, ikke? Det er svært at tegne små og tuser. Det er bølgerne på den anden, der. Jamen, jeg synes, jeg er lige her. Skal på her. Stod du på mig, Thomas, eller vil du overkigge spejl? Nej. Okay, ned med det. Det er fedt, det der. Jeg har den her. Ja. Hvis det går galt, så er det bare ærgerligt. Jeg har den her. Ja. Det er et valeribben.